Hej, så er vi sgu tilbage endnu en gang med Peter Rasmussens YouTube-video. I dag der skal vi spille. I dag der skal vi spille et nyt spil, som der hedder. Men nej, egentlig ikke et nyt spil. Vi skal spille det her. Se om vi kan komme videre i den bane. Det gik sgu ikke for godt sidste gang. Så nu prøver vi det. Og se om vi kan klare det den her gang. Ja, som vi godt så tidligere i min video tidligere, der spillede jeg Skaterland Skater. Som jeg havde sagt, jeg ikke ville spille mere. Men det blev der så lige til alligevel. Der fik jeg lige lyst til at spille det igen. Så det var egentlig ret fint. Men nu spiller vi så Geomod 3. Og det går jo som regel rigtig godt. Så ikke lige der. Ej, der døde jeg. Men så den her video, den bliver så ikke så lang, folkens. Fordi ja, jeg gider gerne, men jeg har ikke rigtig tid til at lave videoerne længere her i dag. Så jeg skal snart til at slukke det, så det skal jeg faktisk lige om lidt. Så vi kan lige nå at dø. Jeg bliver lidt svært nødt til at sige det. Vi ses, folkens, endnu en gang til Peters YouTube-video. Hej.